Åh, så skal jeg lige have nogle søm med også. Ja. Hej med jer. Velkommen tilbage til Stens Kreative Værksted. Og en lille ny runde med projekt baggang. Ever. I går så fik jeg næsten spartel hele møget. Ja. Undtagen lige lille hjørne, som jeg ikke lige kom til at gøre nu. Og så glemte jeg selvfølgelig også noget jo. Ja. Fordi jeg sådan klokken hen er sent i går aftes, der fik jeg spartlet den der ved, der hvor vaskemaskinen plejer at stå op af, og hvor skabene plejer at hænge op på vægen. Om lidt så går vi lige ind i baggangen. Ja. Og der er så fint, det gjorde, at jeg havde fået det gjort, så okay, det er så nogenlunde. Jeg fandt så lige et par hurdler, men det ser jeg også lige om lidt. Så tænkte jeg, okay, det var det, med rart at blive færdig med det der. Så har jeg så fået vasket mine spartler af, og så er de jo dejlig rene, når jeg gør, ja. Og så der er så kom indenfor igen, så kommer jeg lige til at se, så er der lige den der lille bitte strimmel der, over mod vægen, der hvor vinduet er, ned til kælderen. Det har jeg lige glemt. Ja. Men nu har jeg så også gjort en anden ting, for ligesom at prøve på at speede processen lidt op med, at få de der skide væge der til at tørre, fordi at, hvad var det, en times tid eller halvanden efter, at jeg var færdig med at spartle de der væge der, så fik jeg lige pludselig en genial idé. Ja. fordi at, det kunne være rart, for det til at gå lidt hurtigere med det der spartle der tørre der. Så er der nogen, der siger, at det skal man ikke gøre, fordi så hærder det ikke ordentligt og alt muligt andet. Jeg er ligeglad. Ja. De skal tørre det der skrammel der, så vi kan komme videre. Ja. Så nu der natten over, ja, så også indtil nu, så har jeg haft min affugter til at stå og køre ind i baggangen. Det er bare sådan en bil ind. Fra Harald Nyborg, ja, den dem gammel. Men det virker fint nok. Jeg tror faktisk, det er lige før, at den snart har fyldt den der dunk, der, hvor den smider der vand dernede. Jeg mener, det er omkring 5 liter, der kan være sådan en dunk der. Ja. På en måde, så tror jeg faktisk, at noget af det der vægeri der, jeg er blevet så tør, så jeg kan godt begynde at slibe på det, men det vil jeg så ikke gøre endnu. Fordi jeg har lige en anden ting, som at der måske kunne være smart at forklare, inden jeg sådan endelig sparte de der væge, der er helt færdige, og få det afsluttende lavet, inden jeg skal male vægene. Og den der skide vindueskarm der. Ja. Lidt transformation, ikke? Ja. Nu er der kommet sådan lidt mere hvid farve på vægen efter at få det her skrammel havde sparklet. Jeg tror måske, jeg skal have det. Ja, det skal jeg. Jeg skal have noget af det givet en gang mere, men nu kan man sådan begynde sådan nogenlunde at danne et billede af, hvordan det, nu er det kommet til at tage sig ud, når det bliver færdigt. Og nu kan jeg så lige vise en af de ting, som jeg har snakket om før, det der med at lukke huller i vægene. Grunden til, at jeg går så meget ud af at lukke alle de der huller der efter ravplukse sådan noget med pus, cement, mørtel, et eller andet. Fordi prøv at se på den her væg herovre. Det er så her, hvor at skabene plejer at hænge her over vaskemaskinen, som plejer at stå hernede. Og nu har jeg så lagt de der lister, der bliver siddende på vægene her, fordi at jeg skal alligevel have skaben op igen. Og om det ikke bliver helt 100 inde bagved, det er sådan set ligegyldigt. Og som jeg så har snakket om før, så har vi de her lidt træls fure i vores væge. Så nu hvis jeg piller det der ned, så er jeg nødt til at flytte hullerne og alt muligt andet, måske for at få det op til at sidde helt 100 lige. Og der hvor jeg satte det her op, så er jeg faktisk heldig at få det til at hænge super godt, så de får lov til at blive set, men det bliver skjult inde bagved, så er det lige meget. Og noget andet, som også bliver skjult inde bagved, det er det her. Fordi at der har i sin tid hængt sådan et stort træskab her, som var skruet fast på vægen. Og
Heroppe der har der så siddet tre opluk, som jeg pillede ud i går, inden jeg spartlede vejen. Og jeg fyldte de der huller, der er helt op med spartelmasse, men alligevel så kan man se, så der blev et hul igen. Det er lige meget her, men så kan man måske se, hvis man kigger hernede, så man måske ane her, at der er sådan en firkant her stadigvæk, selvom jeg har spartlet henover. Og lige her der har der også siddet en ravpluk. Og dem har altså, de der huller har jeg så lukket med cement, og nu er det sådan rimelig fint der. Og så kan man se her længere nede, det kommer så til at være under borepladen, som på et andet tidspunkt kommer her. Så det er også sådan set lidt ligegyldigt, om der er lidt huller, men nu skal jeg spare det lidt igen, så jeg kan måske fylde noget mere i. Fordi nu sad der også nogle andre ravpluks, hvor hullerne var lidt mindre, men der er stadig blevet de der huller der. Så det er derfor, at jeg går det sådan, synes jeg selv lidt meget ud af at få lukket alle de der huller der, fordi så får man ikke alt det der bøvl der bagefter. Men det som at jeg nu vil rode med nu her i dag, det er at nu skal jeg lige have ryddet op først i min vindueskarm her, have det her skrammel her vejen, og så de her støvsuger og sådan lidt. Og så skal jeg lige vende mig med, selvom hvordan jeg gør med at lægge de her fliser herned i bundstykket vinduet her, fordi at meningen er, at fliserne skal komme ud og så kunne glatte væggen her. Og nu har vi sådan lidt kromosseri her, efter jeg har spartlet her. Nu vil jeg så gerne have de der fliser, der er lagt ned her, sådan at nu når jeg sådan endelig skal lave den sidste finish spartling på væggen her, at så kan fylde det ud, da det kommer her, og så bliver det til at blive sådan rimelig pænt, håber jeg på. Altså, selvfølgelig så håber jeg på, at det bliver super godt, ikke? Ja, men nu må jeg prøve at se. Så nu skal jeg så lige have ruttet op her, og så skal jeg så ud i værkstedet og have fundet mig nogle fliser, og så se, hvordan det kommer til at passe med mål på det her show her, fordi at det skal jeg måske lige lege lidt med, ja, både på den ene og den anden måde, fordi at det skal jo sådan set være sådan, det kommer til at passe rimelig med fordelingen af, hvordan fliserne kommer til at ligge her, men jeg skal så også have dem alle sammen skåret til, så de passer i mål for benene af her, og så ind til vindueskarmen her. Så fik jeg ryddet op i vindueskarmen, og nu har jeg så lige stået og leget lidt med en flise her, fordi at jeg havde en til at ligge ude i værkstedet, som jeg havde gjort ren. Og nu har jeg så fundet det endelige mål på, hvad dybden skal være her, fordi den der strimmel, som jeg har mærket op, den skal saves af. Men nu har jeg så stået sådan lige løsligt, bare lige lagt ud som mål lidt, og jeg skal bruge 8 fliser. Så ikke helt, men nu ser det jo smartest ud, hvis man starter med en, der ligger i midten, og så kører ud til siderne, og så får 2 strimler herude i ovnen her. Og det her, det skal nok blive lidt sjovt for mig, fordi at for dem, som så det, så der hvor jeg pudsede den her, så har jeg ikke helt mørklen nok, så derfor så skal jeg prøve at se, om jeg kan rette den der lille skævhed ud i min fliseklipper, når jeg skal have de der fliser, der er lagt i. Og nu kan man så også sige, at på en måde, så er det faktisk lidt de forkerte fliser, som jeg bruger her, men jeg har ikke nogen de rigtige, og jeg vil ikke ud og købe nogen, og nu er også grunden til, at bruge de her fliser, som jeg gør her, det er fordi, at de her fliser er magen til dem, som sidder, eller som ligger i bundstykket, eller i bunden af vinduet inde i vores køkken. Men dem, som er i vores køkken, de har sådan en fin runding her på kanten her. Og det burde de her faktisk også have, men jeg har ikke nogen af dem. Nej, men man kan godt være heldig. Det var i hvert fald med den her, at den ene kant her, det er nok svært at se, at den ene kant her er faktisk sådan rimelig fin glaseret. Og nu skal jeg så ud og have fundet en strak her til at ligge ud i værkstedet, de her fliser der, og så har jeg udvalgt mig måske 9-10 stykker, ja, fordi man skal huske, at have noget dumt som er. Og så prøver jeg at se, om jeg kan få dem skåret til, så de passer i dybden her. Og det skal jeg helst gøre sådan, at det her det bliver rimelig lige, fordi nu får jeg sådan en kant op mod vinduet her, så den skulle være rigtig lige, men nu har jeg så også lavet det sådan, at der bliver plads til, at der bliver sådan, hvor det er, nu er det jo ikke helt lige her, han er med det tæt på, så der bliver sådan cirka omkring 4-5 mm, hvor jeg så sådan helt afslutningsvis skal have lagt en gummifuge hele vejen hen her, op mod vinduet. Og alt efter hvad man gør det, så kan man godt, tror jeg, slippe afsted med at få det lavet sådan, at nu hvis jeg ikke sådan helt 100 for de der fliser, der er skåret præcis rigtigt, at man så næsten ikke kan se det. Fordi det som at
jeg vil gøre ud af, at det kommer til at passe rigtig godt, det bliver jo herude. At når fisen den kommer til at ligge her, den så skal flugt med vægen her, når den bliver færdig. Og det som at jeg nok også skal gøre her, det er, at nu inden at jeg limer fliserne i her, så lige slib det her stykke her af vægen her, og så prop de der fliser i, og så skal det have lov til at sidde og tænke sig lidt om. Og så når jeg så endelig skal have spartet vægen færdig, så kan jeg så køre min spartelmasse op mod de der kanter der på fliserne, og så lige tørre kanten af på dem, sådan at det helst skulle blive sådan. Det helst skulle blive sådan rimelig fint. Men nu skal jeg lige ud af værkstedet, og så har jeg fundet min kasse med fliser, og så se om, at, om jeg har så mange af de der fliser, som er så pæne, som at jeg håber, de er. Okay, laver der lige lidt om på min planlægning, ja, fordi at når jeg for lidt siden, så skar jeg en af de her fliser til, ja, på det mål, som jeg egentlig synes det skulle være, men så fandt jeg så ud af, at det synes jeg ikke var godt nok, nej, så laver jeg lige en mere, ja, så nu har jeg så lavet dem lige 5 mm bredere, eller dybere ind i vindueskarmen, det var meningen, ja, nu prøver jeg at gå med det, og det tror jeg, det bliver så rimelig fint, nu har jeg været inde og lægge den her ind i vindueskarmen, og det kommer til at passe rimelig godt. Så nu er der sådan set bare lige 100 meter fri med at tage den der stak der, og så save dem til. Ja, save dem til, fordi at nu har jeg ikke nogen fliseskærer jo, vel? Og der er så nogen, der siger, at man ikke kan save fliser over med en vinkelsliber. Med sådan en klinge, som jeg vil bruge til det, fordi det synes jeg, det fungerer rigtig godt. Det kan man godt, ja. Hvis man lige bruger et lille bitte trick, ja. Det samme, som man gør, når man skærer laminatbordplader. Lige putte noget tape på, ja. Lige der, hvor man skal save, ikke? Og så bare lige en streg tape på. Mærk op. Vildt. Så er det fint. Ja. Det plejer det at være. Det er støver derhjemme, ja. Det var lige før, jeg skulle til at sige, at det er daily. Nej, det er det ikke. 9 styks. Cut it up, ja. Så har jeg også en mere her. Ja, den er bare lige knap så pæn i det. Ikke? Men det kan godt være, den bliver pæn, hvis den lige bliver vasket lidt. Men nu hvis ellers jeg har talt rigtigt, så skulle jeg kun bruge 8, ikke? Selvom jeg har brugt sådan en skive der, så bliver det faktisk rimelig fint, fordi at nu er det måske svært at se det her, men der er godt nok, så er der lige lidt krimsekrams her, men det er næsten ingenting. Og det er sådan, jeg gør det. Ja, man kunne gøre det på alle mulige andre måder. Og grunden til, at jeg gør det på den måde, det er fordi, så ved jeg, at det lykkes første gang. Ja, det kan jeg selvfølgelig nemt sige, ikke? For jeg kunne snide med filmen, ikke? Men det har jeg ikke gjort.
Så nu skal jeg sådan set bare ind og have, prøve at have de her lagt op i vindueskarmen, og så se, hvordan det passer. Og så se, hvad stumper jeg skal skåle til i siderne der. Og ja, nu ligger den henne på gulvet, men der er så en ganske bestemt grund til, hvorfor at jeg brugte den der skildvinkelsliber til at gøre det her med. I stedet for at bruge nogle af de andre vinkelsliber, jeg har her i værkstedet. Men det får jeg lige at vide senere, hvorfor det var sådan. Nu er tanden der slagt, og så tager dem ind i baggangen. Og så lige prøve at lægge dem op i vindueskarmen. Og så skal jeg lige have nogle søm med. Ja. Midt i filmen, bonusklip. Ja, nu er der nogen, der tænker over, hey, hvorfor har jeg ikke brugt den her lille mini-handy rundsav her til at skære de der fliser over med? Ja, den har jo nummer 3540, den her. Det gør jeg bare ikke, fordi at jeg synes, at for mit vedkommende, det var mere handy at bruge den der vinkelsliber der. Også fordi de der fliser er så små, som de er, og så alle mulige andre ting, er, ikke? Og nu er det så heller ikke alle mennesker, som lige har sådan en her, ikke? Så i dag så valgte jeg at bruge den der vinkelsliber med den der diamantkling i, som der er nogen, der siger, at det ikke kan lade sig gøre at skære fliser over med, ikke? For ligesom at vise noget andet, i stedet for måske at bruge sådan noget sjov som det her, ikke? Men altså, jeg kunne godt have brugt den her. Det kan være, at jeg gør det på et andet tidspunkt, når jeg skal save i noget andet. Nu skal jeg så ikke lige til at save fliser sådan lige i den nærmeste fremtid, men måske kan det være, at jeg har noget, jeg skal save i senere, hvor det kan være sjovt at bruge den her. Ja. Så mangler man bare lige resten, ikke? Ja. Der er lige lidt forarbejde endnu, fordi at nu fik jeg så det her til at passe sådan med fordeling af muligt pjat her. Nu så lige sat et mærke her og et mærke her, fordi så ved jeg, at det her min flise, der skal være i midten, den skal være. Nu skal jeg så lige have pusset lidt på det her nede og have fjernet noget lidt af krimskrams der, så at det ikke er i vejen for mig. Og så skal jeg så til deres, det der, til det, der så er mest tvivlsom for mig. Ja. Det skal vi lige have en kop kaffe på, inden vi giver os til det, tror jeg. Hvad er det så, der er tvivlsomt? Og hvorfor er det så, det er tvivlsomt? Hvis selvfølgelig er det, jeg skal til nu, det er at sætte de der fliser, der er fast, det går. Ja, men jeg har ligesom sådan et udfordring, som jeg snakkede om lige før, fordi at det er ikke sådan hele 100 jævn, det der, jeg fik pusset op der i den der bunden af vindueskarmen. Og det er faktisk sådan, at jeg siger, at vindueskarmen er her, ikke? Så når jeg lægger fliserne ned på nu, nu har jeg fjernet alle der krimskrams, der jeg pusser lidt, så jeg lægger fliserne sådan her. Så jeg skal lige have noget rettet op der inde ved vindueskarmen. Og samtidig med, så skulle det også gerne være sådan helt lige den anden vej, jo, ikke? Ja. Og det skal jeg nok komme til at stå og mukke lidt med, og få det til at passe, tror jeg. Og igen, nu er det ikke sådan helt vildt tit, jeg har leget med fliser. Og også det der med at lægge fliser i bunden af sådan en vindueskarm, det har jeg så faktisk kun prøvet to gange, fordi jeg gjorde det, der hvor jeg lavede badeværelset, og jeg gjorde det der, hvor jeg lavede køkkenet, som jeg har fortalt om. Det er jo ikke sådan vildt mange gange jo, vel? Og jeg er næsten sikker på, at jeg nok skal komme til at stå og mukke med noget på et eller andet tidspunkt, og få fliseklæber ud over det hele, og skal til at pille en flis af, fordi det sidder forkert, og det ikke er lige alt muligt andet. Men nu håber jeg på, at nu når jeg får de der fliser, der er lagt, det hele skulle blive sådan rimelig godt. Og det, som jeg vil gøre, det er, at
at jeg vil starte med, selvfølgelig at lægge nogle fliseklæber op, men ikke sådan hele længden af vindueskarmen der på én gang, fordi at, så vidt jeg husker, så er det noget med, at nogle gange sådan der fliseklæber der, det kan godt lige gå lidt hurtigt med det tørre, specielt når man smækker det ned på sådan noget tørt cement. Måske skulle jeg forvende lidt, det ved jeg ikke helt. Så jeg vil starte med at få det flisen, der skal være i midten. Det bliver mit udgangspunkt. For den til at lægge lige på både den ene og den anden måde, så godt som det nu kan lade sig gøre. Og så kan jeg så køre videre derfra. Også grunden til, at jeg vil gøre det, det er fordi, at nu vil jeg helst gerne slut ude i hjørnerne. Ikke? Fordi nu hvis der er et eller andet, der kommer til at gå galt for mig, så det lige skrider lidt, og jeg lige bliver nødt til lige at slibe lidt af de der fliser der, dem der små stykker der ude i siderne der, så har jeg muligheden for det, men det håber jeg så ikke. Og den anden ting, der er så også, at nu håber jeg på, at jeg har fået det så meget ind i hænderne, for nu er meget ekstra, jeg skal lægge på og sådan noget, når jeg kommer helt ud i hjørnerne, fordi at de der små strimler, jeg skal sætte i til allersidst, det man kan ikke forestille sig, at man skal trykke sådan ret meget på, så når jeg står og muk med det, inden de knækker, ja, det ville være træls skulle til at lave nogle nye nogle, ikke? Altså, selvom jeg godt nok lige har en ekstra fleece eller to, lige til at kan lave sådan en ud af, ikke? Ja. Men nu hvis det kommer til at gå, ligesom det har gjort indtil videre, så bliver det ikke helt dårligt, fordi at nu prøver jeg lige at stå sådan og rykke lidt med det, og det viste jeg så ikke før, men også grunden til at lave det om på afstanden på fliserne, det er, at i stedet for at lave et mellemrum inde ved vindueskarmen, så har jeg så valgt, at jeg skubber fliserne helt op mod vindueskarmen. Det er så ikke hele vejen, fordi det er lidt skævt. De sidste 2-3 fliser til venstre, når man står og kigger ind på vinduet, der, de skal lige trækkes lidt udad. Og så må man så se på et eller andet tidspunkt, hvordan der får lavet sådan en smuk gummifuge et eller andet op ad den der vindueskarm der. Men nu skal jeg først lige have blandet nogle fliseklæber og have fundet min tandspartel og måske en lille murske. Og så må jeg hellere prøve at trylle lidt med det sjov der. Ja.
Det var da nemt, ikke? Nej, det var det ikke. Det gik bedre, end jeg havde håbet på, men det var ikke nemt, vil jeg sige. Jeg tror måske også, at jeg skulle have haft blandet det der fliseklæbe måske lige lidt tyndere. Men det, der var det største problem for mig, det var, at selvfølgelig det der, jeg havde pudset før, eller muret før, ikke var sådan helt 100 lige. Så da jeg startede i højre side, så fandt jeg, okay, her skal sådan cirka så meget på. Og det, da jeg lige havde lagt de to første fliser, så kørte det faktisk rimelig godt. Men så da jeg så kom hen til den anden side der, ikke, til venstre der, ikke, ja, så ændrede forholdene sig lidt, så på et tidspunkt, så skulle jeg have meget lidt på, for det kom til at passe med højden. Og blev det 100 lige? Nej, det gør det ikke. Altså, da lodstokken lagde ovenpå, der hvor I kunne se det, ikke? Og der er det lige, ikke? Og, men der er lidt af det, som ikke er sådan helt i trit, men nu bliver det ikke bedre. Og nu er også, når først de der fliser, de bliver fuget der, så tror jeg ikke, der er nogen, der ser, at det bare sådan er lidt skævt. Men det er ikke helt vildt meget, fordi nogle af dem, de vipper sådan lidt, når man lægger løgstokken over, så man kigger sådan ind under, så er der et par stykker af dem, så kan man se lidt luft sådan, men jeg synes, det med sådan nogle fliser, der de er svære, når først har fået dem ned og lægge, og så har begyndt at mukle med dem, og så er de ved at have sat sig sådan nogenlunde, så er det næsten umuligt, vil jeg sige, at flytte med dem. På et tidspunkt, der var en af dem, der kom til at kende lidt sådan, at forkanten ikke passer sådan helt. Der fik jeg lige lirket en staldningkniv ind bagved, og så kunne jeg lige skubbe sådan lidt til den i det ene hjørne, så kunne jeg lige få den til at dreje. Men altså igen, det er ikke helt 100% lige på mikro millimeter eller noget, men det er så godt, som det kan blive, og jeg er faktisk egentlig rigtig godt tilfreds med det resultat, jeg fik ud af det. Nu skal jeg lige have lov til lige at sætte sig lidt, og nu håber jeg så på, nu når der er gået måske en halv times tid, eller sådan noget, eller deromkring, at jeg måske kan få fuget de der fliser der. Og nu vil jeg jo så ikke køre ud og købe sådan en hel pose af det der skrammel der til at fuge de der fliser med. Fordi jeg bruger faktisk bare det der fliseklæber, som har overskud til at fuge de der fliser med. Og det går ind i køkkenet på samme måde, og det var sådan set vældig fint, og man kan sige, at det er sådan lidt mere grov i det, end det der, man normalt bruger til det, men jeg vil ikke tage ud og købe en hel pose sådan en skrammel, der er bare for at fuge 8 fliser, ikke? Nej. Nu har jeg i dame fortjent en kaffepause igen. Ja. Jeg er godt tilfreds med det, jeg fik lavet der. Selvom det ikke er, man kan sige, helt 100. Det kommer nok også an på, hvad man spørger, om det er helt 100, ikke? Fordi nu hvis jeg spørger Anne, ikke? Og så vil hun bare sige til mig, nå, hvorfor har det taget så lang tid? Hvorfor har det gået så meget ud af det? Altså nu hvis det var hende, der skulle bestemme, ikke? Og så har jeg slet ikke fået lov til at spare lige der væge derinde af gangen. Altså, så skulle jeg bare have malet vægen, og så var det det, ikke? Ja, det kan vi have. Det må gerne sige, bare sådan lidt godt ud, ja. Nu skal jeg så lige blive enig med mig selv om, om jeg lige skal begynde at sparte lidt mere inden den der baggang der. Det vil nok være smartere, fordi jeg overstod sådan lige det der hjørne der lige manglede.
i dag i hvert fald. Og så må jeg så se, hvad dagen den bringer i morgen. Og nu håber jeg, at I fik noget ud af at se filmen her i dag. Det plejer at være sådan nogle filmer, som der er mange, der synes, det er spændende at se. Og igen, der er mange måder at gøre sådan noget på, og nu valgte jeg at gøre det sådan. En ting, som jeg havde overvejet at gøre, som jeg nu så ikke gjorde, det var, at nu når vi har de her dejlige fliser her, og den her kant der, jeg har udad i rummet, ikke om? For måske at få en anden afslutning, og så kunne man have slebet den her kant, sådan i 45 grader, sådan rigtig fin, ikke om? Så er man fri for at have den her udad, og så kunne man så spartle og male op til den kant. Har jeg så lyst til at forsøge at gøre det? Nej. Fordi sådan er det bare, ikke også? Altså, måske kunne jeg godt have sluppet afsted med at gøre det, men jeg valgte så ikke at gøre det, nej. Og indtil næste gang, så må I dæmme hygge jer. Bonusklip, ja, bonusklip, der er en, der har glemt at dreje skærmen på kamera, så han kan se sig selv. Nu snakker jeg lige om, hvorfor det var, at jeg brugte den her vinkelsliber til at skære de der fliser med. Og grunden til, at jeg brugte den her vinkelsliber til at skære fliserne med, det er, at den er mega godt afbalanceret. Og eftersom jeg også brugte den her klinge her til at skære de der fliser med, så er det, jeg vil jeg sige, i hvert fald alfa og omega, at der er god balance i vinkelsliberen, fordi at nu hvis jeg havde taget en af de der skåde nogen, jeg har til at hænge ned i den anden ende af værkstedet, som vibrerer helt åndssvagt, så ville jeg ikke kunne have gjort det der trick, fordi så ville det helt gå, ja. Men den her, ja, den her, ja, 91, 31, den er dæmme god til det. Og nu skal jeg så huske den der vigtige ting, for nu har jeg igen skåret sådan noget støveri med den her, det er, at nu lige om 2 sekunder, så skal den her blæst rigtig godt igennem med kompressoren, fordi at der er kommet støv ind i den. Nu i dag der er så ikke sådan helt vildt meget det skar med den, men jeg skal lige den blæst igennem, fordi at den har helt sikkert suget noget støv ind i motoren. Og det som jeg plejer at gøre, det er, at først tager jeg min luftpistol, så blæser jeg den af. Og så bagefter, så starter jeg den, og så blæser jeg den af, mens den kører, fordi at så er man sådan næsten sikker på, at man får det hele ud af den, ikke også? Ekstra bonusklip, ja! Nu hvis, at alle hun skulle spørge nogen af jer, om I har set hendes grydesvamp, ikke? Så siger I bare til hende, at I aner ikke en meter om, hvad hun snakker om, ikke? Fordi at jeg er faktisk inde i køkkenet og stjæle den her, og så hæver jeg den der side af, der hvor den er sådan rigtig ro i det, ikke? Fordi at nu er der ikke en grund til at bruge sådan en kæmpe stor svamp. Jeg har sådan en stor ind, når det er tilbage og sådan noget, men jeg synes, det var lidt sådan lidt overkill, så jeg snubber lige den her. Ja. Og nu er filmen slut.